Jackie fejlfri. En tid, der bringer dem på en foreløbig anden plads. 53,47. Og nu til start nummer 11. Det er Nikita Åbo på Elmer Højs Bastian. Efterfulgt af nummer 12, Olivia Højer Pedersen, og nummer 13, Amalie Bar Hansen, begge venter på banen. Start nummer 14, Cecilie Kønig holder klar i slusen.